Festival. Nummer 6, Jonas Hand Lyngø, Kvickly Vestby. Med nummer 7, Bifendo, Mihigo, Carlsberg. Med nummer 8, Magnus Blindvad, Arseskilde. Med nummer 9, Christian Isaksen, Restaurant Fregatten. Med nummer 10, Jeppe Bjerregaard, Spar Nord. Nummer 11, Jakob Breinholtz, Bord 24. Med nummer 12, Mano Castillo, Spar Nord. Med nummer 13, Jakob Bertel, OK. Og nummer 14, Bertram Kær. Og træner for Aalborg Freja, det er Kasper Bille Nielsen. Assistenttræner Jakob Lind og Søren Als, og holdleder Søren Sus. Godt, Mohammed, så er vi klar til Jyllands kamp i dag mod Aalborg Freja, et dejligt lokalopgør. Hvis nu vi lige skal starte et sted, så er jeres sæsonstart indtil videre, er den godkendt set fra dit perspektiv? Pointmæssigt er den ikke. Vi vurderer, at vi mangler i hvert fald en 6 point i forhold til måden, vi har spillet på. Men set ud fra truppen og anfører, der har været på ferie, og 3-4 af de bedre også har været på ferie og først lige kommet hjem og ikke engang klar endnu, så er det godkendt. Okay. Og så i dag, så er det så Aalborg Freja, ja, som er ubesejret. Ja. Er det en skræmmende modstander? Vi mødte den lige inden turneringen start i en træningskamp i Nosumbi til Aalborg City Cup'en. Ja. Eller Aalborg Cup'en. Og der vandt vi 3-0 fuldt fortjent. De er gode, men de skræmmer os ikke. Vi glæder os rigtig meget. Hvordan, hvad er hemmeligheden, tænker du, til at slå dem i dag? Er det teknisk hurtigt spil, ligesom vi kender? Altså, vi spiller på vores speed og på vores tempo, hurtige fødder og vores højt teknisk niveau. Det, hvor vi kan døje med, det er jo selvfølgelig de unge spillere med lidt udsving, ja, som vi kan se på alle planer. På den anden side rammer de dagen og har medvind, så er de ikke til dans med. Okay. Ved du hvad, vi ønsker i hvert fald en rigtig god kamp her. Tak for det. Godt. Jonathan Lyngø, du har været ude i nogle kampe. Så vidt vi har fået at vide, så fik du et indhop her sidste gang, eller hvordan var det? Ja, jeg kom på banen med en halv time igen i sidste kamp. Men din afløser op i angrebet, han er jo simpelthen bare bumpet løs. Ja, han har scoret 5 mål, ja, så det er jo spændende at komme hjem til det. Så det er ikke så let at spille sig på toppen, som man måske har regnet med. Er man sådan mest glad i den situation på holdets vejen, eller er man sådan lidt, nu skal jeg til at kæmpe for det der? Altså, man vil jo altid gerne helst spille 90 minutter, men okay, jeg synes, det er helt før, at han starter ind. Når de har vundet alle kampene, han scorer 5 mål, og de andre er også kommet godt i gang med at score. Så det er jo selvfølgelig det dejligste. Det går jo godt for jer. Det må man sige. Ubesejret og masser af mål, og hvad ved jeg, altså. Er der god stemning lige nu på det her hold? Nej, der er ikke god stemning. Men vi ved også, at vi skal ud og så kæmpe for at få de 3 point i hver kamp. OB er heller ikke nogen let modstander, selvom vi ligger noget foran dem. Så. Og hvad bliver sådan en hemmelighed i dag, tænker du, til at slå dem? Jeg tror, hvis vi kan holde den gejst og den intensitet, som vi har holdt i alle de andre kampe, som jeg også kan høre, vi har gjort de kampe, jeg ikke har været med, så tænker jeg nok, at arbejdsindsatsen skal gøre det store. Men ellers så er det jo et specielt hold, det her OB. De har en masse spilleglade spillere, der er lidt atypiske måske. Så hvis man ikke er der på dagen, så kan det godt blive svært med sådan et hold. Men I har jo Mihigo, ikke? Ham, I kan jo høre lidt med ham, hvordan det er. Jeg ved, hvordan det er derude. Ja, han kender lidt til spillerne, ikke? Det gør han. Men det er lidt et nyt hold, de har stillet med hver gang, ja, som jeg hører det. Så man ved heller aldrig rigtigt, hvad det kommer med. Så bare fordi de ligger lavere end også med puljen, så det skal ikke være en nem kamp. Vi glæder os i hvert fald, og tusind tak for interviewet her. Det var slet. Og her kører vi så, det er OB, der giver bolden op. Mod Jens Mark og også fra kommentator, Jakob. Yes. Og det var egentlig lidt sjovt, fordi den kamp, den blev jo fløjtet af 6 minutter før tid. Og det var simpelthen, nu ser vi lige en stor chance her for til OB. Der. God start af OB. Ja, det var Mikkel Balslev og fin redning her af Simon Gersberg derinde. Så fin start for OB. Ja, man må alligevel sige, at OB's sekundære hold, det har alligevel taget et dyk, fordi det var ikke særlig mange år tilbage. Måske en 2-3 år tilbage, der nu ser vi her en kæmpe chance til OB. Det er Patrick Møller, der skyder over her. Bolden ind fra den der distance der. Det kan han godt gøre. Og han vælger kun 4 mand i muren, Gersberg. Måske lidt overraskende, synes jeg. Han sparker altså godt, ham der sparker her. Det bliver spændende at se.
Ah, han sparker i muren. Ja, så var den måske godt sat muren alligevel, ja, selvom der kun var fire i den. Det er rigtigt. Ja, og så fra jeg. Så. På stolpen her. Gigantisk chance der. Ja, det var kæmpestor den der, men han gør jo egentlig de rigtige ting, ikke Breinholt der, men der var ubeheldig, må man sige. Kampens største chance i hvert fald indtil videre, synes jeg. Og der skulle selvfølgelig have stået 1-0 her til Aalborg Freja. Øj, en detalje der. Altså, man mangler bare det der slutprodukt hele tiden, ikke? Altså, og det talte vi også faktisk med OB's træner Mohamed Aga om, at man har været træt af Ørnberg, at det minder det om noget, vi så sidste gang. Ja, Tøre Toft, Ørnberg. Jeg ved ikke, du kunne huske en mand, der scorede hattrick i sidste kamp. Er de brødre, eller hvad? De er simpelthen også brødre, ja. Okay. Så. Og så kommer scoringen. Den er ikke offside. Det er nummer 3. Og det var lidt som vi har snakket om, at en dødbold. Ja, det er lidt det, man godt kunne fornemme kunne blive farligt. Når de får de her dødeboldssituationer, Aalborg Freja. Det er Lasse Juhl Nielsen, der får scoret her. Og, altså 1-0 til Aalborg Freja. Perfekt tidspunkt lige før halvleg. Og så bliver kampen fløjt af. Der står altså 1-0 til Freja, og vi er tilbage efter en kort pause. Det var godt. Det er virkelig et fedt sted at komme herude i Freja. Det skal vi lige huske at sige, at der er virkelig sådan lidt den gode gamle frivillige ånd, som er meget vigtig. Men Freja er så foran 1-0. Ja, nu skal vi lige se den her, men Brøndshøj førte jo sidst, vi lige talte om det, over Vejle. Øj, kæmpe chance der. Kommer ind over igen, Bjerg, og så, kæmpe chance. Øj! Den bliver lidt for lang, men de har stadigvæk stadig bolden, og han forsøger udefra her. Du mærke. Nummer 21. Indskifteren Alexandra Victor Birdos. Så har vi måske en omstilling her. Og så er det lige præcis Motai her. Så det er den her situation, jeg venter på. Og den kommer derover. Det er en udmærket bold, det der. Og får vi udligningen. Det var. Det er Ørnberg. Den fjerde Ørnberg-scoring på få dage her. På TV Fritid. Flot, flot sparket ind, må vi sige. Det er også en ganske, ganske god bold, han fik. Ah, man må sige, Martai der, han sætter bare lige turbo på, og så lægger han perfekt aflevering ind. Og ja, Ørnberg, han sparker på den første gang, og lægger den over i det lange hjørne. Det er et flot, flot mål, det der. Virkelig flot mål. Og det kan godt blive farligt, det der. Den sniger sig lige. Ja, hvis Lynge han måske lige havde kastet sig ind i den, så kunne det være, at hans skostørrelse var nok til, at den kunne ryge i kassen. Ja. Godt spillet der. Ja, og der er ikke offside. Åh, flot, flot forsvarsspil der af målscoren på første halvleg. Ja. Lad os se, nu kommer Richard Motai her igen. Han har bare så meget kvalitet. Åh, tæt på der. Sæt på, men sikker hænder, jeg kan også spørge.
det kunne have gået begge veje, hvis det slutter sådan her, vil jeg sige. Men ikke over endnu. Lad os nu se, nu har de en god overtalssituation her. Han er helt fri herovre. Helt fri, lad os se. Og han scorer til 2-1 her. Nicolas Luka Budica. Stor, stor overraskelse, hvis den holder hjem den her. Og rigtig sikkert sparker ind i keeperens venstre side. Den er svær nu ned til at 2-1 til OB. Ja, og flot spillet derovre. Spillingen over til ham. En venstre bak bliver kampens spiller. Oha. Ej, men så skal man virkelig være ekstraordinær god. Ja, det kan være, at han lige finder 30 sekunder ekstra efter det der. Og vi går ind i 4 minutters overtid. Der kan ikke være lang tid tilbage. Det var der heller ikke. Kampen bliver flot af. OB vinder en flot sejr her på udebane over Aalborg Freja, som ellers har været helt suveræn i den her indledning i sæsonen. Men flot af OB, og ja, og egentlig også en god kamp i godt tempo. OB vinder 2-1. Frejas næste hjemmekamp er lørdag den 21.09. kl. 16, hvor den møder TST. Det var lørdag den 21.09. kl. 16 mod TST. Ja, men jeg ved ikke, om der er mere at sige. Alt det. Jeg siger tak for en rigtig god kamp herude igen i Stikker Bolig Park i Aalborg Vestby. Og i dag har vi været Jakob Melgaard i min side. Tak for det, Jakob. Og jeg hedder Søren Brun Jensen. Og tak til alle jer, der har siddet og set med. I har set TV Fritid, og vi lukker ned for Jyllandsserien nu.